AC Minds er en provial for gang i rytmerne og fyrer den af her på Aura. Så har Jens Corner en uge gang startet op for 56 magiske musikminutter. Mit navn er Jens Berlsen. Det her det er jo programmet, hvor jeg besøger sanger, skuespillere eller andre kendtiser eller upcoming kunstnere. Og i dag er der besøg af en super rapper, nemlig Danny Skriver. Så velkommen til, Danny. Jo, tak. Det var en fornem præsentation. Ja, tak for det. Nu er du jo sådan en rapper, der bare har styr på det der med rap. Hvornår gik du egentlig ind i musikbranchen i sin tid? Ja, jeg vil især lige prøve at beskrive mig som en opkomning, hvis det endelig er, uden at tale for meget. Ja, jeg ved godt, du er en opkomning, men... Jeg gør mit bedste i hvert fald, men jeg startede, altså angående musik, som jeg også tænker, du vil høre om der, jeg startede jo som 6-årig, hvor jeg begyndte at spille violin. Nå, violin derfra? Ja, jeg overtalte min mor. Nu skal jeg ikke gå for meget på et sidespor, men det er faktisk på grund af Lars Lilholt. Okay. Jeg er en kæmpe, og har altid været en sokker for Lars Lilholt. Okay. Så den gang jeg fik min første CD som 6-årig, og fandt ud af, at han spillede violin, så ville jeg også. Okay. Og jeg tænkte og bad min mor om det, og jeg fik lov til at begynde til violin. Ja, og det er faktisk ret svært, det der med at spille violin, vil jeg så sige. Jeg vil sige, det er ikke svært at spille violin, det er svært at undgå, at det lyder forfærdeligt. Nå, okay. Men i sig selv er det faktisk mere simpelt end guitar. Nå, okay. Ja, men så ved jeg det, kære lyttere. Hvordan vil dit liv egentlig være uden rap, tror du? Ja, det vil være forfærdeligt. For at komme ind på det, fordi jeg, som sagt, jeg startede til violin og gik igennem folkeskolen. Dengang jeg gik i folkeskole i løbet af 90'erne, der var det ikke så street eller så fedt at spille violin. Nej. Og jeg kunne se sådan, at de sejere fyre, eller drenge, ikke fyre i den alder, enten begyndte til trommer eller guitar eller sådan nogle ting jo. Ja. Hvor jeg tænkte, jeg vil også vise, at jeg kan være badass. Jeg vil gerne indrømme, det tænkte jeg dengang, altså. Det var så, jeg vil jo vise, at jeg kan være badass. Ja. Og hvad var det mest badass? Jamen, det var dengang, vi kom ind til eksempelvis Nieren og LOC og Jokeren og den rap, som der især kom op igennem nullerne. Ja. Jeg tænkte, det der, det er godt nok badass. Ja. Så jeg begyndte at rap og gjorde det udelukkende for, at jeg kunne komme i skole og så egentlig bare prøve at fyre nogle linjer, jeg havde lært i hovedet over for folk og kunne sådan mærke, altså det er jo ikke en tankegang, jeg har mere, men jeg lige skal godt være ærlig at sige, jeg begyndte udelukkende, fordi jeg synes, at det var street, at det var smart. Ja, det er også det sejt, ikke? Jeg synes også, det er herre sejt at spille violin. Jeg vil ønske, at jeg har gjort mere ud af det. Ja. Nu hænger den bare derhjemme på min væg. Og jeg synes stadigvæk, der er Stilhold af en af de sejeste mennesker i hele verden. Toppen af poppen, det mest forfærdelige, ringagtige, pinagtige program i universet. Okay. Toppet ligesom dengang Lars Lilholt var med. Længere end ikke. Nå, det var også et sidespor. Mit liv uden rap lige nu kunne jeg være svært ved at forestille mig, fordi der er rap i stort set alt, hvad jeg gør. Mm. Når jeg har pause, enten for arbejde eller noget, så kan jeg godt finde på at sætte mig op og bare sætte et beat på og så sidde. Ja. Og rap for mig selv. Okay. Og sætter som udgangspunkt rap-musik på. Næsten alt musik den dag i dag kommer fra en anden form for rap, eller funk, eller den dur der. Så jeg kan godt lide at sidde og nørde lidt sådan, hey, der er nogle gode rap-elementer der. Det er et sjovt flow, de kører der i, osv. Så jeg tænker rap stort set hele tiden, når jeg hører musik. Jamen, det er da super, super fedt. Vi skal også til at høre din single her, som hedder En Bartenders Bekendelser. Og hvordan kom den sådan ligesom i hus? Jeg ved, at du har været bartender, men det kom vi ind på lidt senere. Men selv sådan en sang, var det bare sådan fordi, at du på jobbet tænkte, at der er så mange ting der, eller hvad? Ja, egentlig er jeg stadigvæk bartender. Okay. Jeg arbejder som bestyrer på Hardy Spire Bar, men det indebærer også bartendervagter. Okay. Men jeg har jo lavet en del numre igennem tiderne, som så ligger inde på YouTube, og som er forfærdeligt produceret, så jeg vil ikke fortælle, hvad de hedder, for man skal ikke høre det. Okay. Men dengang jeg blev 18 og fik min børneopsparing der var jeg inde og købe for sådan 20-25.000 studieudstyr. Fik sat det op, og så rappede derhjemme, og fik indspilt. Jeg har aldrig nogensinde været særlig god teknisk, også derfor ikke noget, man skal høre. Men så var det, jeg tænkte, at nu er det på tide at få udgivet noget ordentligt, og så glemme det udstyr, som jeg ligesom har. Og der må jeg indrømme, at der kom sundhedskrisen her, covid-19, coronakrisen ind over det. Altså lige så forfærdeligt den er for min branche, lige så godt er den er for mig, fordi det er faktisk på grund af det, at jeg kom ind i det igen. Ja. Nu når jeg arbejder i natteliv, så har jeg haft rigtig, rigtig mange måneder til overs. Ja, jeg er hjemsendt på lønkompensation. Oh. Og det var faktisk det, der triggede mig til at begynde. Og tænkte, skal vi prøve at få det rap op og køre igen? Yeah. Så havde jeg nogle kontakter, og kom i et professionelt studie, og fik og så også begyndte at købe mine egne beats. Mm. Førhen, der var det bare nogle free beats, altså man kan downloade nogle gratis beats, som alle har rettigheder over. Ja, yeah, ja. Yeah. Men så tænkte jeg, nu vil jeg prøve at lave en EP på de der 6 numre, som det bliver indtil videre. Mm. Og så skrabede jeg de penge sammen, jeg ligesom havde, lidt til i opsparing, til at købe det antal beat, og så købe det, jeg kan begynde at indspille. Mm. Og så var det, jeg tænkte, mit første nummer, det skal bare være noget, som folk kan sætte sig ind i. Ja, ja. Min generelle, sådan, det,
det jeg bliver inspireret af rapmæssigt, det er samfund. Samfund og politik. Nu sad vi og nørdede politik en del, før vi startede her show. Ja, det gør vi, ja. Min rapstil skal være samfundssatirisk. Ja. Samfunds... altså, det skal være for politisk, det er kedeligt. Så tænker jeg, det at gå i byen, det tror jeg, alle har gjort på et tidspunkt. Ja, men det er jo det. Og tro mig, at vi elsker jer, når I tager i byen. Ja. Lige så meget, som jeg også kan have jer nogle gange. Så jeg tænkte, nu er det på tide, at også i servicebranchen, der altid skal være så venlig og høflig, vi giver lidt tilbage. Så ja. Jeg er fuld af rikker derude. Så tænker jeg, men bare til deres bekendelser. Ja, og det skal vi jo til at høre nu jo. Danny skriver, skal finde sig i mange ting fra fulde kunder, men alligevel er han din ven og skal nok passe på dig her på en bartenders bekendelser. Her var det Danny skriver, som skulle lytte til meget fra de fulde kunder her på en bartenders bekendelser. Jeg ringer til dig, så jeg kan høre din stemme. Jeg vil ofre mig, så jeg kan holde dine hænder. Her er det Greg Downey and Bo Bruce med nummeret These Hands. Jeg vil høre din stemme nu, så derfor ringer jeg til dig. Jeg vil holde dine hænder, så snart det er muligt, sagde Greg Downey and Bo Bruce her på nummer These Hands. Og så har jeg rapperen Danny skriver her i Guys Corner her på Radio SNR. Og Danny, nu har du som sagt, at du er bartender, udover at du er en super rapper også. Nu kunne jeg godt tænke mig sådan lige at spørge lidt om regler om god opførsel, når du er i byen. Altså, har du en liste på det? Ja, det kan du tro, jeg har. Nu har jeg snart 12 års erfaring i nattelivet. Ja. Og fungerer på nuværende tidspunkt som bestyrer på Heidi's Beer Bar, som ligger i Aalborg. Ja. Og der har vi oplevet en del. Og jeg tænker, at alle de fantastiske lyttere, som jeg ved, du har, skal spidse øre lige nu. Fordi at vi alle sammen, vi glæder os jo til det der jerngreb, vi alle sammen under lige nu, det bliver sluppet. Og vi kan komme ud i byen og virkelig give den gas. Ja, det skal vi. Problemet er, at vi alle sammen er lige nu som en hund, der ligesom har været spændt fast i lang tid. Ja. Og nu bliver jeg snoren snart kottet. Ja, det håber vi i hvert fald på, jo. Det håber vi. Ja. Og så har jeg en god appel, både til jer, der lige har hørt en bartenders bekendelser, men også til at tænke over, hvordan det er i byen. Jeg har nogle punkter her, som jeg ved, I alle sammen, uden undtagelser, vil kunne se jer selv i, eller jeres venner i. Så forhåbentlig så kan folk tænke lidt over mere, lidt mere over det. Ah, der er nok én undtagelse. Det er mig. Ja, jeg har svært ved at forestille det. Men lad os prøve at tage den. Du må meget gerne sige, om du selv har gjort det. Ja. Det er det, jeg siger. Ja. Det vigtigste her, nu tager jeg lige de vigtigste punkter, for jeg har ret mange. Pifte. Lad være med at pifte af bartenderen. Okay. Stop det. Altså, jeg er ikke din hund. Nej, det bliver de irriteret over, ikke? Jo, folk skal stoppe med at pifte. Og selvom at vi selvfølgelig skal være så service-minded, så siger jeg også til mit personale, I behøver ikke finde jer i, at folk de pifter. Men er det bare bedst at lige løfte hånden, så? Jo, hvis det endelig er, man kan sige, altså prøv at få lidt øjekontakt med bartenderen. Altså et professionelt barpersonale skal selvfølgelig også oplære at sige, at det er vigtigt lige at kigge op og anerkende, at gæsterne eksisterer. Ja. Men måske lige hurtigt ikke stå og vifte med dankortet, og så tager vi dem fra jer. Så må I få dem, når vi lukker. Men lad være med at pifte. Punktum. Ja. Okay. Jeg kan så godt garantere for, at I kommer bag køen, hvis I pifter. Okay, så husk på det. Husk på det. Og en ting, som der virkelig også kan nu skal jeg stadig huske at sige, at jeg elsker jer. Jeg havde ikke noget job, hvis vi ikke havde alle jer gæster. Men kend jeres bestilling. Hvis I kommer ind på en travl bar i primetime, så er der ventetid. Der er ikke noget værre end gæster, som lige skal klage over, hvor lang tid de har ventet, og så bagefter lige vender sig om, når drenge, hvad skal vi egentlig have? Okay. Kend jeres bestilling, fordi at hvis I ikke ved, hvad I skal have oppe i baren, så har I ikke ventet lang tid nok. Så går vi videre til den næste. Når I står og venter i en travl bar, så danner jeg et overblik. Find ud af, hvad I skal have at drikke. Ja. Kend jeres bestilling. Okay. Og lad være med at prutte om prisen. I får det ikke billigere. Altså, det koster, hvad det koster. Lad være med at komme med den der med, men i Netto, der kan jeg få en flaske Morgan til 100. Så kan jeg tage i Netto. Der må du bare ikke drikke den. Så må du tage den med hjem. Ja, det er det. Det koster, det koster. Du har ikke kraftblommet. Men det er vel også med i dyder, det gør det, ikke? Ja, det er faktisk endnu mere sjællænder, der kommer til Jylland og tror, at jyder gør det. Nå. Jeg hører den så tit der, nu kan jeg desværre ikke lige efterligne en sjællandsk dialekt, men lad os om det en sjællandsk dialekt, jeg har lige nu. Så jeg har hørt her i Jylland, der bruger I om det, så skal vi ikke sige 50'er. Okay. Så kan du få et jysk udtryk her, så eller det er så lidt mere aalborgensisk. Lad være med at begynde at bruge om prisen. Lad være med at brugte det over musikken. Altså, hvis du kommer med et musikønske, så kan vi skrive det ned, men der er så mange gæster, der kommer op sådan, hvad kan I ikke spille noget andet musik? Og det kommer ret automatisk, når den sang er slut. Det er sådan en definition af, at der kommer en ny sang. Så jo, der kommer noget andet musik bagefter. Ellers andet. Lad være med at bruge det over musikken. Okay.
Og så har jeg selvfølgelig sådan nogle standard ting, som at snakke ordentligt personalet. En ting, som jeg også gerne vil have afkræftet, ikke, det er, at vi fortynder ikke ølt. Jeg ved ikke, hvad det er for en holdning, der er kommet der. Men sådan, med den øl her, den er fortyndet. Nej, den er kommet direkte til vores tankøl. Carlsberg, som vi får vores øl fra, vil jeg godt nok blive hisse, hvis vi får fortyndet øl, fordi det vil være en dårlig forretning for dem. Men tror du ikke, det er fordi, der har været en eller anden, der engang har fubbet med det, og så er det bare gået videre? Jo, men jeg kan sige, at det er møg hamle ulovligt. Ja. Der er ikke fortyndet øl. Nej, selvfølgelig. Og der er ikke nogen, jeg kan så ikke sige, hvis du kommer på en eller anden, nu skal jeg ikke hakke nogen byer ned, men hvis du kommer i en lille udkantsby, hvor der er en enkelt bar, som aldrig nogensinde har set en politibetjent, ja, så kan jeg ikke afvise det, men nej, det sker ikke. Okay. Øl bliver ikke fortyndet. Så ved I det, kære lytter. Og apropos med det, fordi jeg har nemlig oplevet en situation før, hvor at, vi serverer nogle gange øltårne. Nu er jeg i radioen, så der er ingen grund til, at jeg begynder at lave fakta. Men man kan få serveret sådan en øltårn. Det vil sige, det er sådan en tårn på 4 liter. Til jer, der har været bowlinghallen før, Henrik. Og så kender I nok det koncept med, at man kan få et aggregat med 4 liter øl. Som jeg har lavet til nogle gæster, som hårdnakket mente, at det var fortyndet. Mm. Og så kommer jeg med den sædvanlige sådan, jeg havde ikke så travlt lige der og fortæller, nej, det gør vi ikke, de her slange her går direkte ned til tanken. Det er lige før jeg gerne vil vise dig tanken, og det kører efter. Mm. Det var de godt nok uenig med mig i. Okay. Og jeg siger dig, de var tosset. Også tosset, at jeg til sidst må sige med min høfligste surmandsstemme, nu gider jeg ikke snakke mere videre. Hvilket så resulterede i, at de tog deres telefoner frem og begyndte at filme alt, hvad jeg gør. No, okay. Og begyndte at sige, at de ville gå til medierne med det, og så tænkte jeg, jamen. Og det er også en regel. Ja. Lad være med at tro, at du ved mere end bartenderen, især om jura. Første års jurastuderende, hvis der er nogen af jer, der lytter, lad være med at komme over og sige, om vi følger det og den paragraf, og følger reklameloven, så skal jeg have det. Ja. Lad være med at begynde at battle på jeres viden. Ja, for det er I ret professionelle i jura. Den jura, der ligesom indebærer det, vi laver. Ja. Altså, hvis I begynder at snakke formueret, så falder jeg selvfølgelig fra. Ja, det er klart. Men lad være med, hvis du bliver bedt om at gå af dørmanden, fordi du sover, så lad være med at sige, der er en paragraf om et offentligt sted, og så bare gå. Ja, ja. Danny, nu skal vi til at have tryk på den, fordi vi skal snart til at have noget musik. Er der mere, du lige skal have fyret af omkring det her med kunder og bartender? Ja, en enkelt lille sjov anekdote, hvis jeg må. Ja. Og ens, vi kalder det for gæster. Det er meget mere inkluderende. Okay. Plus at det der med, kunderne altid har ret, det er lidt forældre til gæster. Men det er lidt mere inkluderende. Ja. Men jeg har også lidt en sjov historie fra en af mine bartender, der har dummet sig over for en gæst. Ja. Så vi holder ham lige anonym. Men det var faktisk en fantastisk historie, som blev... som også blev årets bummert, sådan internt. Man må ikke medbringe mad eller drikkevarer på en bar. Nej, det er klart. Så sad der en lille gruppe, eller der sad en person og var i gang med at spise en ordentlig Big Mac fra McDonald's, okay, hvor at, min kære bartender lige går over og siger sådan, jeg keder det, men du må ikke spise herinde, men du kan lige sætte dig udenfor at spise. Mm. Ja, det gad han ikke rigtigt, fordi der var koldt ude. Fint, men så bliver jeg nødt til at tage den. Så inddragede han hans burger. Så går der 3-4 minutter, hvor gæsten går op i baren for at bestille en øl, og kan kigge ud i køkkenet, at min bartender står og spiser resten af burgeren. Okay. Det var så fantastisk, bare sådan, et eller andet sted, han savnede burgeren, et eller andet sted, hvad fanden foregår der? Så gang jeg fandt ud af det, så fastede jeg lidt sur over det, så dagen efter, så okay, det kan man så godt grine af. Ja, ja. Bare ikke gør det igen. Så lad være med at tage mad med ind på baren, medmindre I tænker bare, at tænderne er sulten. Ja, det er det. Okay. Dodge Ford får nyhederne frem til de seje rytmer og kører beatet op her på Deadline. Så får Dodge Ford de nyeste nyheder frem til de seje rytmer og giver dig en los i røven her på nummeret Deadline. Det er en af de dage, hvor jeg fast beslutter på, hvad jeg vil gøre, så jeg kigger op på stjernerne og får ro i sindet, siger X-Minds og Andrew Ida her på nummer One of These Days. Det er en af de dage, hvor jeg kigger op på stjernerne og får ro i sindet, siger X-Minds og Andrew Ida her på nummer One of These Days. Lad mig føle din kærlighed, så vil jeg gerne være din igen. Jeg ved godt, at det kan være farligt, men jeg tager chancen, siger ATB Tropic A7S her på nummer Your Love. Jeg vil føle din kærlighed igen, så jeg tager chancen. Her var det ATB Tropic A7S med nummer Your Love. Og jeg har selvfølgelig rapperen Danny skriver her i Jens Corner på Radio SNR. Og Danny... jeg har jo hørt noget om, du får en ny bil jo. En fin lille Citroën. En bitte sæder. Ja. Altså, jeg er ikke stor. Men det er meget godt. Jeg har også gået 71 høj, så jeg kan sådan sidde med en sæder der helt ud. Ja, okay. Så det er noget med, det er din første sådan, ny bil, eller hvad? Ja, jeg tænkte lige, at nu er det på tide, nu er jeg fyldt 30. Ja. Ofte, når folk fylder 30, så kan man jo tænke over, hvor er jeg henne i livet. Ja. Og jeg tænkte sådan, på det tidspunkt, så havde jeg hverken bil eller kørekort.
Okay. Tænker, så må jeg da fikse det. Ja, så må du bare... Så jeg var indrømme, jeg har som sådan ikke brug for den, for jeg bor meget centralt i Aalborg, ret tæt på, hvor jeg bor. Så det er bare for at blære dig? Man kan ikke, hvis man kan blære sig med en Citroën C1, som går fra 1 til 100 på 3 minutter, ja. så kan man godt kalde det. Det kan man jo godt i forhold til ikke at have en. ja, det er... og så har jeg så ikke nogen undskyldning for ikke at besøge mine forældre, der bor i Skanderborg længere, kan jeg sige, sige mor. Det er lidt nemmere så, der to kører, ikke, og der er forsinkelser. Det er også nemmere at komme til Jægers Corner på Radio SNR også med sådan en Citroën der. Ja, 100% i stedet for at skal til at fedt nede ved Hørning Banegård. Det er jo det. Med det. Arriva, som er det eneste tog, der kører herinde. Ja. Nå, men du har jo en kommende single, sådan lidt her. Er det noget med i næste måned eller sådan et eller andet på et tidspunkt? Ja, planen er marts. Ja, men var det ikke sådan lidt midt i marts, slutten af marts eller sådan noget? Dengang vi begyndte at lave den tilbage i januar, der havde jeg faktisk en tro på, at vi ville åbne i marts. Jeg prøver en at time, at tracket bliver udgivet sådan i forbindelse med, at der bliver åbnet lidt mere i samfundet. Okay. Det kan være lidt svært, fordi at, vi får det normalt kun at vide sådan med 2 sekunder varsel, at tingene skal åbne. Men ja. Meningen er i hvert fald, at det skal være en sang, hey, der er åbent igen. Nummeret hedder også Samfundssind, og netop om, handler om den tid, vi har levet i her på det sidste. Ja, den har været afskyelig. Både og, det er det der pointen, når man hører tracket, det er jo sådan delt op i to jo. Jeg har jo en, der hedder Thomas Blum, en af de musikere, der også er på Heidi Spirbar, som synger omkvædet, som synger meget, meget positivt med, at okay. Nu er vi fået samfundssind, og nu holder vi sammen, og vi er stadig i live. Ja. Og så har vi mig, der rapper, som er lidt mere sådan sur, og træt af sådan, at vi slås mængde i el for sjov, og sådan noget. Så det er lidt balanceret, det nummer der. Så det dækker sådan meget bredt, både de positive og de negative ting, der har været under den her periode her. Fedt. Jamen altså, det bliver da spændende at skal høre den på et tidspunkt, når den bliver udgivet. Og man kan selvfølgelig komme lidt udenom MeToo. Frank Jensen, vores alle favorit MeToo'er, bliver selvfølgelig også nævnt der i. Ja, selvfølgelig. Jamen Danny, du må se at få nævnt mig næste gang, du skal udgive en sang. Det overvejer jeg også. Så kommer du med i programmet en gang til, det lover jeg dig. Nå, jamen, så fikser det bare. Jeg har stadigvæk 3 sange endnu, jeg ikke er at skrive på, så der er mulighed for. Okay, jamen, så kan det være, jeg kan klemme til den. Ja, selvfølgelig. Ved du hvad, vi skal også lige høre lidt om dit pinlige øjeblik. Det spørger jo altid mine gæster om, stort set i hvert fald. Hvad har været dit pinlige øjeblik i dit liv? Ja, og nu havde du ikke lige forberedt mig på det på forhånd, så nu greb jeg bare lige ud efter et eller andet der. Jeg har jo boet i Canada en periode, i provinsen Saskatchewan, i forbindelse med et udvekslingsophold. Altså, jeg studerede et semester der. Jeg boede på et kæmpe kollegie. Ja. Og for folk, der har boet på kollegier eller gået på efterskole, så er sådan et område sådan som en kasse med kaniner, der hopper sådan lidt rundt på kryds og på tværs. Ja, ja. Og det til synes, at det er ikke altid nemt for kaniner, nu skal jeg ikke, for kvinderne, lige at styre på, hvor deres nuværende sexpartner egentlig bor. Ja. For jeg blev egentlig udsat for, og det lyder som en hver mands drøm, mens jeg lå og sov om natten, med at der kom en tøs ind til mig og lagde sig ved mig. No. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke var kritisk, men jeg gør lidt igen. Okay. Indtil hun fandt ud af, at det var rummet lige ved siden af, hun skulle være inde på. Ej. Altså, hun var gået forkert. en ting er jo, at til at starte med, er det jo hende, der er dumme sig. Ja, ja. Problemet er bare lidt, og jeg har en dårlig sag. Hvorfor er jeg ikke kritisk? Hvorfor tænder jeg ikke lyset? Hvorfor fortsætter jeg selv? Ja. Jeg tænkte bare i øjeblikket, og det er meget hyggeligt. Opdager hun det bare lige pludselig med det hele, eller hvad? Ja, lidt en blanding af, at jeg ikke er så høj, så måske heller ikke så muskuløs, dengang hun begyndte at mærke lidt på min krop der. Men jeg må desværre indrømme, at jeg nåede at have hånden på hendes bryst, jo. Så hvis det ikke var fordi, at jeg skulle sjov nok stå og undskylde, selvom mig, der blev vækket der, så kunne der godt komme en grænse sag ud over, især hvis det skete i dag, jo. Men det blev i hvert fald vendt til, at det var mig, der var idioten. Okay, ja, vi skal dem passe på. Ja, så kan man bare være stille og rolig i sin seng, og så... Altså fremadrettet, der er meget, meget kritisk, hvis piger begynder, og så er du sikker på, at det er mig, du mener. Det har jeg lært lidt fra der, men det pinlige kom i, at jeg ikke selv undrede mig, og så spurgte, hvad vil du, men egentlig bare tog imod det. Ja, men altså, det var vel en god drøm, der lige gik opfyldelse. Ja, lige præcis. Bortset fra, da det så stoppet. Ja, det var akavt. Ja, okay. Nå, jamen altså, vi skal selvfølgelig også videre med musikken, Danny. Midt om sommeren er du på udkig efter kærlighed. Jeg kan se det på dig, når du danser til musikken, siger Dimitris Athanasio her på nummeret Middle of Summer. Du er på jagt efter kærligheden, især her midt om sommeren, siger Dimitris Athanasion her på nummeret Middle of Summer. Du er manden, der kan få mig til at spare på lyset, for du lyser op i min hverdag og får kærligheden frem, siger Greg Emery and Stand Awake her på nummeret Saving Light.
Jeg sparer på lyset, for du lyser op, når du er i nærheden. Hvad skulle jeg da gøre uden dig, sagde Greg Emery, en standard wick her på nummeret Saving Light. Og jeg har jo Danny Skriver rapperen her i Jens Corner på Radio SNR. Og Danny, nu begynder vi at lage mod vejens ende her i programmet. Ja, det har været rigtig, rigtig hyggeligt, og du er jo en super snakker, kan jeg roligt sige, og det er jo fantastisk. Det elsker vi jo her i radioen, når man er god til at snakke. Hvordan ser din fremtid ud, tror du, hvis du sådan selv skal gætte på den? På det her tidspunkt, jeg arbejder som sagt i nattelivet. Og også tænkt mig for, at jeg elsker mit arbejde. Ja. Så få en kombineret, jeg vil godt nok være, hvad vil jeg kalde det, nu skal jeg snakke ordentligt. Det vil ikke være særlig oprigtigt af mig, hvis jeg ikke sagde, at jeg godt kunne tænke mig at kunne leve af at lave rapmusik. Ja, selvfølgelig. Det vil jeg gerne, men jeg elsker så også mit arbejde, så min plan er at kunne kombinere det, for nu arbejder jeg som sagt i nattelivet, hvor der er mulighed for, at jeg kunne spille mit musik, og de sidste par optrædener, jeg har haft, har faktisk også været på en af de bar, som vi ejer. Ja. Så kombinerer de to ting, men jeg skal fortsætte i nattelivet, på trods af, at som jeg nævnte op lige før, at I kan være nogle forfærdelige mennesker, så kan jeg stadigvæk undvære jer. Så en god kombi. Og så har jeg tænkt mig at fortsætte med at lave den form for rapmusik, som jeg laver, som er lidt form for niche. Ja. Jeg er ikke helt med på Tessa, eller på den der lidt mere moderne bølge, nej, hvor at poetry-delen i rap, det står for rytme og poesi, ja, ligesom er forsvundet lidt, sådan, så det som om det kun er rytme, folk går op i. Mm. Jeg insisterer på, at den rapmusik, jeg stadig laver, er med stor fokus på lyrikken også, ja, og på poesien, og vil være i den boldgade, der hedder samfundssatirisk. Ja, fedt, fedt. Danny, ved du hvad, jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirker i mit program i Jens Corner. Det har været en fornøjelse. Ja, bestemt. Og så vil jeg ønske dig alt held og lykke med din rapkarriere fremover. Og held og lykke med din nye studie, Skanderborg. Tak for det, tak for det. Så begynder de sidste minutter at abe ud her i Jens Corner, men hvis I nu sørger for at rense ørerne, så de igen er klar til en musikalsk rejse, så er undertegnet Jørgen Bersen klar til at give den i næste uge samme tid og sted. Men nu vil jeg hoppe og springe ud af studiet her på Radio SNR, for denne gang så hold jer munter. Hej så længe.